Det du skal bruge for at have det optimale bombardegrej er en bombarderflade, en perle, en svivel, en krog, det kan være en enkelt krog eller en trækrog, noget forfangsmateriale, en tang, og sidst men ikke mindst, nogle splithavl, hvis du vil have avnen til at gå dybere. Vi starter med at komme linen igennem bombarderen. Det skal foregå via rørenden. Det næste vi gør, er så at tage perlen og få linen igennem den. Næste ting er at tage svivlen og sætte den bag efter perlen. Og der skal du huske at gøre det med en stærk knude. Her er det en almindelig blinkknude. Når det er gjort, skal selve taklet se sådan her ud. Altså. Næste skridt er så at tage noget forfangsmateriale. Det kan være cirka 2-4 meter. Det binder vi i enden af svivlen. Også med en kraftig knude, det bliver igen blinkknuden. Sådan. For enden af forfanget, der sætter vi så en krog. Et lille trick, hvis du gerne vil have avnen til at gå dybere, hvis du for eksempel fisker med powerbait, er at sætte et lille splithavl eller et klemmebly lige over krogen. Det vil så gøre, at powerbaiten synker let. Og nu er du faktisk færdig og klar til at fiske. Og dit tackle skulle gerne se sådan her ud. Nederst en krog med et lille splithavl. Og så øverst bombarderfladet, perlen og svivlen. Knæk og bræk.